키우다가 막 오코르나 신파수나 칸서스 우하금에 좀 신세스 요시 den hemmelige kunstig til at lykke, kurde mod al sygdom. Fem små mantraer. Bed i dit hjerte, i dit sind, hver morgen, og vær så rask som muligt. Det var en, der lærte mig engang. Og jeg kan kun sige på en ting, det er, at det virker. Man kommer lidt mere i balance, når man husker på at være venlig og være taknemmelig. Vær lidt mere ubekymret i hverdagen. Arbejde lidt hårdere og være venlig mod alle mulige andre mennesker. Fem små ting, hvis nu I sætter fokus på det, så vil I se, at livet ændrer sig helt vildt. Livet er herligt. God bedring.